Jeg hedder Claus Mølmer. Jeg er professor i fysik ved Aarhus Universitet, og jeg er teoretisk fysiker, så jeg arbejder i virkeligheden ved et skrivebord det meste af tiden, eller ved en computer, jeg arbejder med teorier inden for det, der hedder kvantefysik. Og hvis du kort lige sådan skal forklare, hvad er forskellen på kvantefysik og så mere traditionel fysik? Ja, du kan næsten sige, at i moderne tid, der er kvantefysik traditionel fysik, fordi næsten alt det fysik, vi laver, handler om at beskrive den mikroskopiske verden. Måske hvordan store materialers egenskaber afhænger af, hvad der foregår på det mikroskopiske niveau. Og det er altid den, den her kvantemekaniske beskrivelse. Den er mystisk, og den øh, har nogle aspekter i sig, som vi ikke ser i dagligdagen. Øh, det er det, der gør den så fascinerende for en teoretiker som mig. Vi beskriver partikler, som om de er flere steder på én gang. Vi beskriver målinger som processer, hvor det er helt tilfældigt, hvad der sker. Og når vi har lært et måleresultat, så sker der et eller andet mystisk med systemet. Så, så det udvikler sig altså også, når vi kigger på det. Du har nærmest julelys i øjnene, og du smiler, når du fortæller, om det er mystisk, og vi ved det ikke, og det er sandsynligheder, og hvor kommer det til at ske. Hvad, er det noget af det, der har fascineret dig sådan helt grundlæggende ved det her område? Ja, det er det. Og det øh, var en fuldstændig uventet bonus, da jeg begyndte at læse fysik, at det her det var en del af fysikken. Jeg havde ikke hørt om kvantemekanik, da jeg startede på universitetet. Det var nok i virkeligheden meget sent modende og meget lidt afklaret med hensyn til, hvad jeg faktisk ville, da jeg begyndte at læse. Og det var først på anden studie, hvor vi får et kvantemekanikkursus, og jeg var solgt til stanglet kris. Jeg tænkte, hold da op, det her det er rigtig sjovt. Nu er den her fysik jo så 100 år gammel, så, så jeg vidste jo ikke, om man ligefrem kunne lave moderne forskning inden for det, eller om det nu handlede mere om at flytte små kommere rundt omkring og lave de små justeringer. Men da jeg så opdagede nogle år senere, at der er faktisk moderne forskning, hvor vi er nede og rører præcis ved de her skøre aspekter øh, næsten hele tiden, så, så var min vej ligesom fundet. Men nu siger du, at du startede med den, med at du bare begyndte at læse fysik. Men hvorfor var det fysik, du så begyndte at læse? Ja, det har jeg spurgt mig selv om. Sådan lidt i anekdoteform, så kan jeg huske, at da jeg var 12-13 år, spurgte min om mig, hvad skal du lave, når du bliver stor, Claus? Og så sagde jeg, at jeg skal være professor i teoretisk atomfysik. Og det har sikkert plantet et eller andet såsæde inde i hjernen på mig. Det kunne faktisk være sjovt at gå den vej, men jeg, jeg var ikke særlig interesseret i fysik. Jeg var ikke særlig god til det. I folkeskolen, der var jeg bedre i sprogfagene, og mine folkeskolelærer, de sagde alle sammen, at jeg skulle gå i sprogligt gymnasium. Også min fysiklærer, desværre. Men, men, øh, men så blev jeg sådan bedre til det i, øh, i gymnasiet. Uden at det sådan var helt fantastisk, men det var sådan en fag, jeg var god til. Så tænkte jeg, at det var nok noget, jeg godt kunne, og have lyst til at læse også øh, efterfølgende. Og så, og så har jeg virkelig været, og det siger jeg af sympati for de mange studerende, som har det svært ved deres studier, at jeg har bare været enormt heldig øh, at komme ind på et studium, der blev ved med at blive sjovere og sjovere, og, og hvor jeg også til synligheden havde de evner, der der, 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 skulle til for at matche, og kunne se, at det var sjovt. Men vil det sige, at du egentlig valgte fysik, fordi du tænkte, når man det er måske meget klogt, der er nok noget arbejde i det i den anden ende, eller fordi det lød som om, du var bedre til de andre ting? Nej, altså, vi har, ligesom i dag, så udfylder man sådan en, en tilmelding, hvor man kan vælge blandt studier, og jeg kan huske, at jeg valgte også en prioritet 2 og 3, som ikke var fysik, så jeg har, det har slet ikke været sådan, at det er min store drøm at blive fysiker, men det er jo det, jeg helst ville, fordi jeg, jeg vidste, jeg kunne, jeg har nok også set, at mine egne fysiklærer har jo, har jo den samme uddannelse, som, som, jeg har haft, og tænkt, at det var, det var måske et spændende nok arbejde. Men der er meget forskel på at sige spændende nok, og så til at opleve den begejstring, du sidder med nu. Ja, og det er præcis, som jeg siger, ikke, at, at jeg har bare været rigtig heldig, fordi den begejstring, kom virkelig senere. Altså, der, der er mange forskere, man møder, som siger, jeg kunne ikke lade være med at skille væk uret af, da jeg var lille og se, hvordan det fungerede. Jeg har aldrig syntes, det var spændende, hvordan ting fungerede. Hvis jeg en enkelt gang har skilt noget, jeg har ikke kunne samle det igen, og så har det afskrækket mig fra nogensinde at lave den øvelse igen. Så jeg, jeg, jeg har ikke... Jeg har ikke øhm, skal du sige, nogen har sådan et kærlighedsforhold til det fag, de har. Det har jeg også fået, men det, det er sådan et øh, gennem tiden. Du lytter til Supertanker, en podcast fra Aarhus Universitet. Du beskriver det lidt som om, der kom det her wake-up-call, eller sådan, der begyndte det at være spændende. Kan du prøve at sætte nogle ord på, hvad var det lige præcis, der gjorde, at der blev du fanget? Altså, jeg, jeg har to wake-up-calls i virkeligheden. Altså, det første, det er nok i virkeligheden det kursus, hvor jeg pludselig opdagede, at hold dig op, at det her fag fysik er ikke et rent teknisk fag, som det har været indtil da. Altså, de fleste kan huske fysik i skolen og gymnasiet, der er nogle formler, vi kan regne nogle ting ud, men pludselig så begynder det at blive sådan rigtig dybe og mystiske spørgsmål. Og det, det var jo, kom bag på mig, for jeg vidste ikke, det fandtes. Jeg vidste selvfølgelig godt, at det er spændende, hvad der sker, når man udforsker himmelrummet, og at man bliver overrasket over de ting, man ser, men jeg vidste ikke, at det sådan vil sige, erkendelsesmæssigt ville være så spændende. Det er nærmest filosofisk spændende, kan man sige. Og, og det var jo helt fantastisk. Og så, men så falder man jo ind i den almindelige uddannelse, fordi man skal stadigvæk lære det der håndværk. Så den, mit rigtige wake-up-call, det var faktisk, øh, en, da jeg var kommet godt i gang med mit PhD-studium, inden for et relativt teknisk emne, pludselig læste en artikel, hvor folk de begyndte at stille de her mystiske spørgsmål i en ny sammenhæng. Og jeg kan huske, at jeg sad jo en lille juleaftensdag nede på vores bibliotek og læste den her artikel. Og jeg sad og fik, hvad hedder det, julelys i øjnene og tænkte, nej, var det sjovt, nej, var det sjovt. Nu gør de garanteret det her, bladre siden. Og så, ja, det var det, de gjorde. Og, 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 og så var jeg fuldstændig solgt. Jeg gik direkte op og skrev en, en, et brev til, til ham, der havde skrevet den her artikel. Og spurgte mig om jeg måtte komme og besøge ham. Og det gjorde, at jeg lykkedes, så jeg kom til Paris og, og studerede der et stykke tid hos ham. Hvad var det for et mystisk spørgsmål? Jamen det var egentlig ikke, det var mere sådan en slags måde at lege med fysikken på. Altså ligesom man sikkert har gjort i starten, når man opfinder de helt nye begreber, så er det lidt en leg, fordi man udvikler ikke opdagelser for deres anvendelses skyld. Så når man har gjort en stor opdagelse, så undersøger man, hvad betyder den her, hvad betyder den der. Så det er meget nysgerrighedsdrevet, mere end anvendelsesdrevet. Og det er jo den spændende fase at være i, fordi senere hen, så bliver det måske lidt mere teknisk. Øhm, og, og pludselig så jeg, at nu begyndte de at være i den her opdagelsesfase igen med kvantemekanikken. Det er virkelig en teori fra 1920'erne, men, men øh, primært fordi man i dag kan lave fysikforsøg, hvor man fanger kun et atom ad gangen. Man, man har øh, muligheden for at, at studere den her mikroskopiske verden meget bedre, end man kunne for, for 50 og for 100 år siden selvfølgelig. Så, så begynder teorispørgsmålene at melde sig igen og sige, at hvis man kan kigge på et enkelt atom, så kan du også undersøge det og spørge, hvordan det ser ud, efter du har kigget på det. Spørgsmål, som er rent filosofiske på Niels Bohr og Albert Einsteins tid, men som nu bliver praktiske. Og der kunne jeg se, der er en niche, det er faktisk, der mangler vi at udvikle den teori, fordi vi aldrig har aldrig tænkt på, at det skulle laves, så vi også kan forklare vores eksperimentelle kolleger, hvad det er, de ser i laboratoriet. Og hvis du nu skal oversætte det til noget, som vi almindelige dødelige og lytterne her kan, kan forstå, altså hvad betyder det for os, det du sidder og forsker i? Altså det, det betyder øh, på den lange bane, kan du sige, at de her grundlæggende opdagelser, de kommer altid ind i nogle teknologier. Der er masservis af teknologier i vores dagligdag, som bygger på, en forståelse også af den her kvantemekaniske adfærd. Som regel på vores dagligdag, så håndterer vi jo objekter, der er store, meget større end enkelte atomer. Så derfor ser vi tit sådan en slags gennemsnitsafførsel. Og derfor forsvinder noget af det mystiske, men det er stadigvæk et spændende og i virkeligheden svært fænomen at forklare, hvorfor nogle materialer leder elektrisk strøm helt uden modstand. Det er en kvantemekanisk effekt, som vi kan forstå mikroskopisk, og som selvfølgelig har stor betydning, hvis du har tænkt dig at køre magnetiske tog på skinner, der er superledende, eller bruge scanner på sygehusene, der bruger øh, den her type magneter uden, øh, uden elektrisk modstand. Så, så der er utrolig mange teknologier, øh, som, hvis man virkelig skal forstå, hvordan de virker, så skal man have fat i det her store teoriapparat, og også de her meget mærkelige effekter. Øh, men... men øh, desværre, eller, eller heldigvis, eller hvad kan man sige, så, så forsvinder mystikken ø, i vores verden. Vi kan bare konstatere det som fænomener. Mm. Kunne du egentlig lige så godt have læst filosofi, altså hvis det nu er den her med at vi stiller de store spørgsmål, vi undrer os, vi fascineres, vi går på opdagelse, hvis det er det, der sådan virkelig tænder dig, eller er det også det her med, at det rent faktisk bliver brugt og bliver udmyndtet i noget konkret praksis? Ja, jeg tror, jeg lige så godt kunne have læst filosofi. Jeg har faktisk læst et år op på filosofi, øh, fordi jeg ikke kunne lade være med at, at prøve den der dimension. Så jeg tog faktisk et, ikke, jeg havde tænkt mig måske at læse helt op til et bachelor-niveau, men, men, øh, men det fylder selvfølgelig for mig det ikke. Og, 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 øh, men, men det er meget, meget spændende, og jeg synes også, i de her år ser vi, med nogle af de svære disciplinære aktiviteter, så ser vi faktisk folk fra psykologi og filosofi og nogle af de her fag begynder at snakke sammen på en rigtig spændende måde. Men, men omvendt, som altså min fascination er inden for for den her fysikverden, det er noget jeg forstår. Og, og nogle af de du kan sige, filosofiske spørgsmål, som som vi stiller, er ikke kun filosofiske, det er også praktiske spørgsmål, og det er en meget spændende at have den der sammenhæng øh, mellem at at vi kan sidde og tænke <laughs> om hvordan det er, og vi kan have vores tit ønsker og håb om at, at tingene falder på plads på en særlig måde, og så har vi en kvantitativ test bagefter, efter, eller måske en anvendelse af det, vi har forstået eller, eller indset. Nu nævner du jo selv Bohr og Einstein som dem, der sådan ligesom er forgangsmænd for, at I sidder i dag og forsker videre i kvantemekanikken. Men det har jo altid været sprængfarligt også, og at man har talt om, at det også kan blive misbrugt i forhold til nogle, at udvikle nogle teknologier. Man har talt om atombomben osv., osv., i dag taler man om kvantecomputer, man taler om overvågning, man taler om øh, den her kortlægning af folks adfærd via teknologien. Altså, er din forskning også på den måde øh, sprængfarlig? Ja, det er den. Altså, det, det er helt klart. Der er ingen tvivl om, at, at min forskning øh, går ind og, og øh, er med til at udvikle teknologier inden for for eksempel computing. Og en af de ting, en kvantecomputer er, kan, det er at knække koder. Så det vil sige, at øh, folk, der har skal vi sige, min computer, den findes ikke endnu, men den, der, den dag, den findes, de kan knække de koder, der bliver brugt på internettet og aflytte samtaler. Sådan som jyske krejler, så kan jeg så altså til gengæld også tilbyde en ny måde at sende hemmelige beskeder på. Men, men nej, det er, det, er, det er ramme alvor, det her. Altså det, det er, der er et anvendelsesaspekt, som der er næsten al teknologisk forskning. Nogle gange kan det gå direkte ind i afskrækkende våbenteknologi, og det er så tydeligt, hvad synes vi om det det her med en computer. Vi vil jo alle sammen gerne have en hurtigere computer. Vi vil alle sammen gerne have en smartere smartphone. Alt det forskning, der har ført til det, går selvfølgelig også i militære laboratorier og efterretningstjenester. Det skal man ikke være blind for. Hvordan forholder du dig til det? Jamen, det har jeg forholdt mig rigtig meget til. Også fordi jeg jo er med i samarbejdsprojekter med amerikanske kolleger, og de får deres penge fra forsvarskilder osv. Nu, nu, nu kan det jo godt blive sådan et... et en bekendelsesting, men jeg, jeg synes, alle som forskere selvfølgelig ligesom kan se sig selv i øjnene og overveje, at det her et aspekt af forskningen, som jeg godt vil stå indenfor, for. Det er jo ikke fordi, hvis jeg holdt op med at gøre det her, så vil de her ting ikke blive lavet, men selvfølgelig bidrager jeg til, at det bliver lavet. Øh, som ansat på et offentligt universitet laver jeg ingenting, der er hemmeligstemplet. Så du kan sige, at, at ved, jeg er med, prøver på at være med i front til udvikling af de her teknologier, og publicere fuldstændig offentligt alt, hvad jeg laver, så er det i hvert fald kendt, øh, hvor jeg er, <laughs> og hvor en del af den her forskningsfront er. Jeg, tro, jeg tror, det er det bedste, jeg kan gøre ud fra sådan en demokratisynsvinkel. Det er at sige, at, at jeg sidder ikke i et hemmeligt militærlaboratorium. Øh, jeg samarbejder på kryds og svært, også med folk, der nogle gange sidder i nogle af de der lidt mere hemmelige konsortier. Men alt, hvad jeg ved, det fortæller jeg til hvem som helst. Så øh, åbenhed kan man være med til at sikre ved at gå ind i de her projekter. At jeg så samtidig måske også bidrager til, at du får den her computer, der kan aflytte. Jamen det betyder måske også, at jeg er med til at lave den computer, der kan aflytte øh, folk, der har lyst til at lave en terroristangreb eller den slags ting. Det er jo ikke fordi, jeg jeg fundamentalt vil stille spørgsmålstegn ved, at efterretningstjenester altid øh, er onde. Men, men der er heller ikke nogen tvivl om fra Snowden-sagen, at, sno sagen, at, at øh, de går langt ud over de beføjelser, vi synes er rimelige. Øh, men det er jo det er ikke kun et spørgsmål om den teknologi, de har til rådighed. Det er et spørgsmål om deres politiske mandat selvfølgelig. Men hvornår gik det op for dig, at, at din forskning jo på den måde også stiller nogle moralske spørgsmål til dig selv? Jamen det gjorde det første gang, jeg fik mulighed for at få penge øh, fra andre kilder end de her skal vi sige, meget uskyldige offentlige øh, forskningskilder. Øh, fordi det var et, i det her tilfælde faktisk et dansk virksomhedsforetagende, som også involverer en, en tung våbenindustrikomponent. Og så tænker man sådan, selvfølgelig ved sig selv, at nu, nu er det faktisk, at vi står ved den her måske skillevej, Øhm, og, og altså det er, jeg vil ikke sige det er, det er ikke et dramatisk dyb overvejelse, men jeg tror der alle som, som står i den situation overvejer at det her øh, i overensstemmelse med det som jeg politisk står for øh, kan vi kunne forsvare over for mig selv at jeg går ind i det her projekt her. og, og det har jeg også taget stilling til fra gang til gang altså at, at det her det er okay det vil jeg gerne øh, og det her det vil jeg knap så gerne. Du lytter til Supertanker, en podcast fra Aarhus Universitet. Har din fascination sådan udviklet sig gennem årene? Jeg ved, ved du siger, at der var det her wake-up call, og det var der, hvor det sådan virkelig wow, tog fart. Men sådan, det er jo mange år, nu har du været professor siden 2000, ikke? det er ja. jo 15 år siden, og der er en forskning, der går forud for det i mange år osv. Den, den grundlæggende fascination, undren, hvor er den i dag? Jamen, jeg priser mig lykkelig. Altså, den er der stadigvæk. Altså, jeg, jeg er jo selvfølgelig øh, optaget af mange andre gørmål end bare at sidde og forske, fordi jeg har fået andre forpligtelser. Og rigtig mange af de forpligtelser er jo også rigtig sjove. Det handler om at udvikle strategisk, ansætte de rigtige folk osv. osv. Men, men den tid, jeg har til mit forskning, prøver jeg på 100% at dreje hen imod de steder, hvor, hvor jeg stadigvæk fascineres. Så, så skøre idéer og sjove idéer og, og, og det der sådan lidt fantastiske, det, det griber mig stadigvæk. Vi havde, det er ikke andet et par år siden vi havde en studerende der, der, der på et tidspunkt sagde Hvor, hvorfor griner du af mig jeg sagde, griner ikke jeg smiler fordi det her det er rigtig rigtig sjovt jeg synes det er rigtig rigtig sjovt ikke? Og, og, og det er måske ikke dagligt men det er i hvert fald rigtig tit at, at vi får de der små har oplevelser og hvis der er noget der er mystisk så graver vi os ned i det og siger det her mysterium det skal vi have foldet ud og nogle gange er det så, fordi vi regnede forkert første gang, men i en, den en passende brygdel af tilfældene, så er der en lille guldgruppe af, af en sjov historie. Du har modtaget faktisk ret mange priser for din forskning, og blandt andet har du modtaget Danmarks største forskningspris, tror jeg, man kalder den, Willem Kahn Rasmussens. Øhm, og noget af det, du sagde, da du fik den, det var, at du var rigtig glad for, at du også fik den for at formidle forskning, for det synes du er rigtig vigtigt. Især sagde du, når man forsker i sådan noget lidt science fiction-agtigt, som jeg gør. Hvad mener du med det? Jamen, altså, jeg mener, det, er, det, um, det er jo matematisk svært, det vi gør. Så derfor er der ikke nogen, der kan gå hen og åbne en fysikbog om moderne fysik og forstå den, uden at have studeret fysik i 3-4 år i forvejen, fordi det er et meget teknisk niveau. Men der er de der mange sjove historier, og rigtig mange mennesker har sikkert hørt om Bohr og Einstein, der diskuterede filosofi, og de har også hørt om, at partikler er flere steder. Men hvis det, hvis det bliver på det her meget, meget kort fortalte niveau, så, så er det jo ren mystik, når, når vi taler om det. Så jeg synes, det er rigtig spændende, og jeg synes også, det er fantastisk dejligt, at faktisk tusindvis af mennesker kommer og hører foredrag, øh, hvor man får lov til at tale i en hel time, eller to timer, eller op til fire timer faktisk. Fordi så, så er der tid til at fortælle, hvad er det her egentlig for noget. jeg vil også fortælle, at det er jo ikke kun fordi, det er mystik, vi synes, det er sjovt, det er også fordi, det er det, der forklarer nogle kvantitative ting, vi ser, at, at øh, den her teori er måske skal jeg lige sige teori, det er rigtig sjovt, i daglig sprog, det betyder teori jo, man kan have en teori om, at naboen er kriminel, eller man kan have en teori om et eller andet, det er bare en tanke, man har inde i hovedet, men jeg siger over teori, så mener jeg selvfølgelig en, en formalisme og en evne til at forudsige nogle ting, som vi så også har tjekket alle de steder, vi kunne, så, så vi skulle næsten opfinde et nyt ord for det, det, det er en, et, et meget stærkere, præcist kriterium, vi bruger for, øh, hvad vi synes er rigtigt, eller kan bruges til noget, og det synes jeg er sjovt at dele med alle, der er nysgerrige, og siger, nu skal I se, så mærkelig er den verden, vi lever i. Du lytter til Supertanker, en podcast fra Aarhus Universitet. Det er pågørende at forstå, hvordan Nils Bohr i 1913 pludselig kan forklare, hvorfor atomer lyser præcis de farver, de har hvorfor vi har det orange lys, vi har, når vi kører på motorvejen, og vi har vores gadelygter, Det skyldes natrium, og natrium lyser altid præcist ved den farve der. Og det er Niels Bohr, der, der laver et smart argument, og tænker fuldstændig ud af boksen for, hvordan verden er skruet sammen. Og så senere kommer den her fulde kvantemekanik op i 20'erne, hvor... hvor som jeg har sagt et par gange, og det, jeg ved godt, det bliver ikke nemmere at forstå, hver gang jeg siger det, men at, at vi beskriver nu verden som om partikler er flere steder på en gang. Vi laver faktisk i dag fysik forsøg, hvor over meters afstanden øh, kan et atom og endda store molekyler kun forstås, hvis man må acceptere, at de både kan være faktisk i et rum eller et andet rum på samme tid. Øh, og det har vi nogle konsekvenser af. Vi har også nogle anvendelser af det. At øh, og, og, få fortalt, at sådan er det. og, og de berømte Einstein-diskussioner, var, at Einstein havde svært ved at acceptere, at det er sådan. Han, han kæmpede brav, de murer Niels Bohr med forslag til at sige, at jeg ved, den her partikel er i det ene eller det andet rum. Jeg ved, at, at, øh, at hvis jeg kigger rigtigt efter, så vil jeg altid se den enten i det ene eller det andet rum. Og, og de diskussioner, de to fyre havde, øh, i 30'erne, 40'erne og 50'erne, og Bohr blev ved med at diskutere med Einstein, også efter Einstein ikke levede længere, øh, men det blev det ikke nemmere af, øh, at... at, at dem synes jeg, det er sjovt at få ud. Og de er meget grundlæggende, og, og øh, håber i hvert fald, når jeg får det formidlet, jeg synes også, at jeg kan se det, at når man når på det publikum, jeg nu står og taler med, at, at folk de siger, at det var lige godt mystisk. Og, og så også den måde, at, at forskerne så efterfølgende har sagt, hvordan tester vi det, hvordan, hvordan udfordrer vi det. Einstein er en af mine helte, fordi han tror ikke på Niels Bohr, men hans måde at udfordre teorien på er kreativ. Altså det er, han, han foreslår at hænge huller op i fjeder, tænker, Hvordan gør man det? Han foreslår de, de skøreste ting for at kunne angribe den her teori. Og, og, selvom overskrifterne senere hen var, at Bohr havde ret, og Einstein havde uret, øh, så var det Einstein, der startede diskussionen. Øh, og det er rigtig sket at vise. Øh, prøv på at fortælle, sådan her tænkte vi. Sådan skal vi alle sammen tænke. Også i dag, når der kommer et eller andet lidt gådefuldt udfordret, betvivlet, <laughs> hvad vi ser. Det må være idealt. Men hans ønske, altså hans grundlag for at gøre det, var så, fordi han gerne ville nå frem til, at der var noget eksakt. Ja. Yeah. Og, og, på den måde kan man sige, hans, hans motiv for så at så udfordre, at du så ikke enig i... Han var jo måske en lille smule konservativ, men Einstein var, var, han sagde selv på et tidspunkt, at jeg vil acceptere en fuldstændig vilkårlig, svær matematisk beskrivelse. Det må gerne være meget abstrakt, det må gerne være meget, meget nyt og anderledes end det, vi er vant til. Jeg vil bare gerne have at der er en virkelighed, uafhængigt af, at vi kigger på den. Og, og, og det kan jeg egentlig ikke være uenig i. Det synes jeg er en fantastisk naturlig målsætning at stille sig. Og det er også meget fint, at han præcis skriver, skildrer, at, at hvad det er, det han egentlig gerne vil. Det er det, det kriterium, som er mit kriterium for, om det er en god teori. Og så kommer Niels Bohr i en modsætning og, og siger i virkeligheden, at, at, at vores beskrivelse af verden er primært en beskrivelse af, hvad vi kan sige om verden og, og øh, jeg har virkelig slet ikke brug for, at verden den overhovedet gør noget særligt jeg har ikke brug for, at naturen øh, næsten findes bare jeg kan redegøre for mine forsøg man kan godt forstå, hvor konflikten er mellem de der to personer og, og øh, den konflikt er ikke aflyst øh, og, og, og øh, i dag deler fysikere, mine kolleger i hele verden så stadigvæk i grupper, som skal vi sige, holder mere med det ene eller med det andet synspunkt øh, de modeller som er blevet afvist det er sådan nogle meget konkrete modeller, hvor hvor Bors synspunkt viste sig at være stærkere. Men vi har ikke set slutningen på den historie endnu. Men dybest set kan det så ikke være ligegyldigt? Jo, det kunne det sikkert godt. Det kunne det sikkert godt. Øhm, man kunne måske håbe på, at, at undervejs hen imod afklaringen, hvis det viser sig, at der faktisk er en, et teknisk fix, hvis der er en, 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 en beskrivelse, der siger, hvor partiklerne i virkeligheden er, i, som, som Einstein gerne vil have det, så er det jo ny fysik. Og den nye fysik vil måske være enormt vigtig for den næste udvikling. Det er næsten 100 år siden, vi har haft et rigtig stort paradigmeskift i fysikken sidst, hvor vi stillede vores verdensbillede på hovedet. Det vil jo stille verdensbillede på hovedet en gang til, og ingen kan nok overhovedet gætte på, hvad det vil have af konsekvenser for teknologier osv. Og, og i virkeligheden også vores forståelse af verden, fordi går du tre meter ned ad gangen, hvor vi sidder nu, så finder du de af mine kolleger, der kigger på universets skabelse. Og det er jo også atomfysikken, øh, men hvordan den så i sin allertidligste fase skabte det stof, som verden er lavet af. Så hele vores forståelse for universets udvikling afhænger også af, at vi forstår de her ting rigtigt. Og er der pludselig et nyt element i den forståelse, jamen så vil den også, hvad hedder, det, element vil også gå ind og flytte på hele vores forståelse af universet. Men dybest set tror du så på, at man når til en eller anden endelighed. Vil det så ikke bare være en ny teori, og så lever vi med det paradigme i, i nogle år, så kommer der en ny, og så det, vi bakser vel bare grundlæggende med den her virkelighed. Jo, helt sikkert. Jo, det er jeg fuldstændig enig i. Jeg tror, at vi vil aldrig nogensinde sætte det sidste punktum, selvfølgelig. Vi vil altid spørge, hvad er der bag ved det punktum? Og, og det er også øh, ikke, at man... Til dagligt så bruger jeg mine lærebøger, og jeg lader som om formalismen er rigtig og endelig, fordi den virker på den skala over for de fænomener, jeg beskriver. Men, men et, ingen seriøs naturvidenskabsmand vil sikkert nogensinde kunne sige, at nu har vi det endelige punktum. Altså, det er en, en teori er rigtig, indtil den er modbevist. Newtons klassiske mekanik var perfekt, rigtig god, indtil den blev erstattet af relativitetsteorien og kvantemekanikken. Så var det forkert. Kvantemekanikken og relativitetsteorien er indtil nu succesrige teorier. Vi har ikke set brud på dem. Men kommer der et brud en dag, så får vi alle sammen armene i hvert, så har vi en ny verden igen. Hvad er dit håb sådan for din egen personlige andel i forskningen? Altså et, et realistisk håb, det er nok i virkeligheden, at jeg kan blive ved med at holde den her gejst, og, og jeg sidder nu som leder af et forskningscenter, så vi... Du kan sige, de ringe, jeg har i vandet omkring mig, det er de folk, jeg har med, de studerende, jeg har, jeg har mulighed for at vejlede og coache, og senere hen måske også hjælpe med at skubbe videre ud. Så, så, så hvis jeg nu bare kunne holde den kørende og blive ved med at få nogle sjove idéer, have det sket og stimulere øh, de her studerende og unge kolleger, så, så vil det næsten være, øh, hvad hedder det, urimeligt og håbret meget mere end det. Men altså selvfølgelig... En del af det er også, at vi gør spændende opdagelser, og vi synes, at vi udfordrer os selv øh, og, og lærer noget nyt hele tiden.